Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Peter Plus. Ja, jeg ved godt, det lyder lidt underligt, men det bliver måske meget sjovt. Ja, så tager vi lærer eventyr, ikke? Jo. Godt. Vi prøver eventyr at spille, så bliver det alle spillet sammen. Det skal vi prøve. Skal vi ikke have det? Jo, vi prøver. Okay. Hvor starter vi? Du starter. Du starter. Ja, nu begynder vi. Er der også Cars? Ja, det kan vi finde bagefter. Jeg skal lige lidt nu på. Okay. Oh yeah. Så samler vi honning, eller hvad? Ja. Oh. Jeg ved godt, det ser rigtig ikke så svært ud, men det er, det er faktisk rimelig svært. Jeg forstår det heller ikke selv. Det er meget svært. Altså, vi prøver at lave sådan, vi skal nå sådan nogle krukker, inden de bliver til stjerne. Vi skal nå den der, inden den bliver til en stjerne. Så skal vi prøve det. Fordi de giver os rigtig meget. Rigtig meget honning. Når vi det? Nej. Jo, vi nåede det. Hvor kryber du? Det er... I don't know. G. Jeg tror, du kan hoppe. Nej. Jo. Nej, fordi jeg kender noget af det. Nu må hellere lige se, hvad der er. Lucky! Nice. Okay. Det var rigtig. Hvad er de der huler? Huler? Hop! Du skal hoppe, når den kommer ned, tror jeg. Ja. Men hvad mener du med huler? Den der er ned og... Ja, lige meget. Come on. Ja, det vil jeg godt. Eller, det burde lige godt sige. Er du god? Åh, jeg vidste ikke, man kunne komme ned der. Er det hele alfabetet, man skal tage? Ja. Jeg vil sige, det er... Når var det? Ej, det nåede at blive til en stjerne. Nu skal vi have pæsen op. Har vi nået det? Det er lidt svært at løbe det der. Ja. Hvad er den rekord? Come on. Den er på... Den er noget. Det er, man kan bare hoppe i den. Gå ned i den hemmelige honninghule.
Det er det første øjeblik, registreret den. Ej, vi havde fuld liv. Altid godt for en sikkerheds skyld. Det er bare det, du hopper op på svampen. No! What? Det er bare... det her, det irriterer det. Det er bare det, du hopper ned i hulen igen. Den er svært ikke lukket. Jamen tak. Ja. Nu. Åh. Nu grej. Færdig, tror du? Så kravl. Nej, okay. Så hans hoved kunne bare lige komme igennem. Han blev varpet i stenen. Okay. Mm? Okay, kom så. On. Oh. Jeg synes, at det er kedeligt. Åh, ja, det er det bedste. Oh, ja. Yeah. Ej, det mener du ikke. Hvorfor lige vil lige om lidt mere? Jeg troede lige, du fejlede, fordi der stod X. Nej! Du når ikke bussen. Der ligger bare der. Hop. Au. Din, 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 din. Oh my god. Oh, no. Og det er sådan, spiller vi Cars. Skal vi sige, du var det? Ja. Vi skal lige se vores score. Oh my god. Nå ja, tak fordi I så med. Ja. Farvel.